Forestil dig, at du står på køkkenet dit. Køttet i panden dufter fristende, men dybt inde i pågår en usynlig kamp. I løbet af de næste minutter river jeg facaden af 5 supermarkedkæder, som du fra i dag aldrig bør købe kød fra Igen, og giver dig 2 alternativer, du fortsat kan stole på. For den bitre sandheden fra 2024 er denne. Over 70% af prøverne fra Mattilsynet og Forbrugerrådet er forurenset med antibiotikarester og multiresistente bakterier. Nogen var så massivt belastet med salmonella og campylobacter, at de ikke længere er mat. De er en livstruende risiko. Millioner af norske husholdninger betaler prisen for dette systemsvigtet. Den, som slutter OC nå, spiller et farligt spil med sin egen krop. Hvilken by eller region ser du fra? Skriv det i kommentarfeltet. Lad os gå ret på sak. Rejsen hvor ind i køddiskenes mørke dyb begynder med en lavpriskæde næsten alle nordmænd kender for sine billige tilbud. Rema 1000. 5. plads. Rema 1000. Rema 1000 reklamerer aggressivt med lave priser, men denne såkaldte besparelsen har en mørk, skjult kostnad. Når køddej koster under 80 kroner per kilo, bør alle alarmklokker ringe. Mattilsynets tester fra 2024 fandt MRSA-bakterier i Rema 1000 køddej. Dette er multiresistente bakterier, som moderne mediciner ofte er magtesløse mod. Med en koncentration på 3.200 kolonidannende enheder per gram, ligger værdien rigtig nok akkurat inden for lovlig grænse, men er lysår under det, vi bør kalde ufarlig. Disse bakterierne er det direkte resultatet af pinefuld industriel dyrehold, da dyrene ikke medicineres, fordi de er syge, men fordi forholdene er så skidtende, at de ville dø umiddelbart uden lægemidler. Den, som ikke varmer op dette, køttet nøjagtigt rigtigt, eller som ved tilberedning bare én gang berører skærebrættet fejl, risikerer infektioner, som ingen læge kan stoppe. Forbrugerrådet gav her kun 3,2 og 5 point. Et eneste inficeret dyr i de store slagterierne kan forurense hundredvis af partier. Du sparer nogle kroner i dag, men du betaler kanske med livet ditt senere. 4. plads, Kiwi. Det blir enda mer uroväckande når vi retter blikket mot Kiwi på 4. plads i listen vår. Som del av Norgesgruppen-koncernet burde man forvente de højeste standarder her. Men virkeligheden er et slag i ansigtet på forbrugerne. Undersøgelser fra Mattilsynet i 2023 viste, at 68% af kyllingprøvene fra lavpriskæder var forurenset med campylobacter. Kiwi var godt repræsenteret i dette billede. Statistisk set er 7 af 10 kyllinger fra Kiwi forurenset. Dette er ikke en glip, det er normaltilstanden. Campylobacter forårsager hvert år 10.000 af registrerede tilfælde af alvorlig matforgiftning i Norge. Symptomerne er brutale, feber, blodig diarré, kramper. Men det er ikke slutten. Hos 1 af 1000 smittede fører bakterien til Guillain-Barré-syndrom. Forestil dig, at musklerne dine pludselig bliver svage, at lammet begynder i bane og sagte kryber opover kroppen din, til du ikke længere kan puste på egen hånd. Ukers kunstig åndedrætsstøtte er konsekvensen. Kiwi sælger denne risikoen for 80 kroner per kilo. Har du nogen gang ligget fladt efter et kyllingmåltid og troet det bare var en liten mageforstyrrelse? Kanskje var det et farligt angreb på nervesystemet dit. Jeg vil virkelig vide, om du har haft slike oplevelser efter et supermarkedkøb. Skriv det i kommentarfeltet. 3. plads. Coop Extra. Når kommer vi til et navn, som diskuteres særligt kontroversielt. Coop Extra. Med en omsætning på titals milliarder kroner i Norge alene har Coop magt til at ændre markedet. I stedet investerer de i glansfulde reklamekampagner med lykkelige griser på grønne enger. Men en undersøgelse fra Forbruger.no fra 2025 afslørte løgnen. 82% af svinekotelettene fra Coop Extra indeholdt antibiotikaresistente bakterier. Coop henter køttet sit fra norske storproducenter tilknyttet Nortura og andre storskala slagteri. I disse fabrikkerne sluses titusindvis af dyr gennem daglig. Hygienekontrol? Umulig. Selv mærkevarelinjen svigter i testen. Her maksimeres profitten, mens du som kunde tror, du gør noget godt for dyret. Mattilsynets vurdering for Coop Extra svinekød. En knap 3,0. Tilstrækkelig, men langt fra sundt. Du betaler for en illusion skabt af markedsafdelingen. Andre plads, bundpris. På andre plads i vores undersøgelse ser vi på bundprisimperiet. Her hævner filosofien om radikalt lave priser sig hardest. I en storstilt studie fra Forbrugerrådet havnede bundpris på sidstepladsen inden kyllingbrystkategorien. 89% af prøvene indeholdt resistente bakterier, den højeste andelen i hele testfeltet. 12% var til og med belastet med salmonella. Bundpris henter fyrfed sit fra storproducenter i det norske systemet. I disse anlæggene lever op til 40.000 kyllinger samtidig på trangeste plads.
Gennem en pervers turboforing presses disse dyrene frem til slagtevægt på bare 35 dage. En normal kylling trænger 100 dage. Resultatet: dyrenes ben knækker under den kunstigt opblåste kælingsmassen. De ligger i sin egen ekskrement, ude af stand til at rejse C, indtil de til slut havner i bundprishyldene efter sin korte lidelse. Tilsynsmyndighederne fandt desuden kræftfremkaldende aminer i bundpriskyllingbryst. Køttet er næringsfattig, bakteriebelastet og produceret under etisk uforsvarlige forhold. Et tilsyneladende kup for 130 kroner, som kan komme til at koste dig dyrt. Første plads, menu, og når vi punktet, som vil være det største chokket for de fleste af jer, vores sørgelige topper, menu, matglæde. Denne slagordet er forankret i næsten hver norsk hjerne. Menu positionerer C som et premium supermarked, som det rene alternativ til lavpriskædene. Men testene fra Forbrugerrådet fra 2024 viser en skræmmende ligegyldighed over for kundenes helse. Menus storfækjøttdej fik karakteren 3,8, mangelfuld i mikrobiologisk kvalitet. I 78% af menuprøvene blev det fundet kolibakterier. På klartekst betyder det afføringsbakterier. Under slagting har tarmindhold kommet ind i køttet dit. Endda værre. I 23% af prøvene fandt man Clostridium perfringens. Og her er punktet, du må mærke dig. Disse sporene er varmebestandige. Normal steking dræber dem ikke. Du betaler hos Menu næsten 200 kroner per kilo, og for kød som hygienisk sæt er dårligere end det hos de billigste lavpriskædene. Menu udnytter sin mærkestyrke og kundernes tillid skamløst for at sælge industrikød fra intensivt husdyrhold til høj pris. Dette er øjeblikket, vi må forstå systemet. Det er ikke tilfældigt, at det lurer bakterier og afføringsbakterier overalt fra Rema 1000 til Menu. Problemet er industriel produktion. Når kød bliver en ren vare, som må produceres så raskt og billigt som muligt, ofres hygienen på vejkanten. Bedriftene ved dette, men så længe marginene stemmer, vil ingenting ændre sig, medmindre vi nægter at købe. Men det findes en udvej, en god nyhed i denne sumpen af bakterier. Det findes steder, der kvalitet ikke er et tomt løfte. På første plads blandt vores positive eksempler finder vi Coop Englemark Økolinjen. Selv om Coop Extra er på listen hvor over kæder at undgå, er Coops økolinje en helt anden verden. Mattilsynets vurdering for økokyllingybryst, 1,4, svært godt. Ingen resistente bakterier, ingen salmonella, ingen campylobacter. Disse dyrene lever mindst 8 dage, har tilgang til uteareal og spiser ikke genmodificeret sojafoder. 250-300 kroner per kilo er en ærlig pris for kød, som nærer kroppen din, i stedet for at forgifte den. Hvis du derimod søger maksimal sikkerhed, findes det ingen vej udenom specialiserede økologiske butikker som Kolonihagen, Naturkost eller lokale slagtere med kendte gårder. Her ligger testresultaterne år efter år i topsjektet. Englemark eller Debio-certificeret oksekød fik karakteren 1,2. Disse dyrene kommer fra Debio-certificerede gårder efter Norges strengeste standarder. De spiser græs, bejder på enger, og køttet er rigt på sunde omega-3 fedtsyrer. Ja, 400 kroner for en biff er mye penge. Men du køber ikke skjulte sygdommer her. Du køber åbenhed og ægte næringsstoffer. For at du aldrig igen skal blive offer for supermarkedløgnene, giver jeg dig nå de 7 gyldne reglerne for handleturen. Regel 1. Se efter økomærking og Debio-certificering. Undgå konventionelt kød fra industrielle storproducenter konsekvent. Regel 2. Tjek farven. Godt storfekød skal være mørkerødt, ikke vand og lyst. Regel 3. Stol på næsen din. Kød skal lugte næsten neutralt. Enhver sødlig eller skarp tone er et tegn på forråtnelse. Regel 4. Se på pakningen. For mye væske i bunden betyder massivt vandindhold fra dårlig kvalitet. Regel 5. Ingredienslisten må være kort. Ferskt kød består kun af kød, uden fosfat eller nitrater. Regel 6. Søg kontakt med din betroede slagter, som kender bønderne sine personligt. Regel 7. Vær beredt på at betale mere. Spis heller sjældnere kød, men da kød, som virkelig fortjener det navnet. Vi har i dag set, at navnet over supermarkedhylden siger lidt om sikkerheden til maten din. Enten det er Rema 1000, Kiwi, Coop Extra, Bundpris eller til og med den angivelige kvalitetsgiganten Menu, de offrer alle i store deler af sortimentet sit hygiene og dyrevelfærd for maksimal margin. Når kød bliver så billigt, at produktionskostnaden overstiger det salgsprisen antyder, betaler du resten med din helse. Systemet med industrielt husdyrhold er ved vejs ende, og vi er taberne. Men du har magten. Hver krone du ikke putter i denne bakteriebelastede masseprodukte varen, er en stemme for et bedre system. Kundskab er det eneste skjoldet i en verden, der markedsbilleder dækker over den stygge virkeligheden i køddisken. Handle bevidst, stil spørgsmål ved slagordene, og beskyt dig selv og din familie mod
De usynlige farerne i plastbakken. Hvis denne undersøgelsen har åbnet øjnene dine i dag, del denne videoen med alle, som fortsat tankeløst rækker efter det billigste køttet. Abonner på denne kanalen for flere afsløringer, som de store koncernerne helst vil holde hemmelig. Din helse er det vigtigste, du har. Lad ikke en køddisk tage den fra dig. Denne videoen er en journalistisk analyse og meningsytring baseret på offentligt tilgængelig information, ingredienslister og videnskabelige studier. Indholdet er udelukkende til information og oplysning og udgør ikke medicinsk rådgivning. Rettigheder til mærkevarer tilhører de respektive ejerne. Det tages ikke ansvar for nøjagtigheden af oplysningerne på tidspunktet for visning.